Nu skal jeg vise dig en strækøvelse for mørbrædden, eller på latin iliopsoas. Det er en muskel, som sidder fast på forsiden af lændryggen, forer hele den indre hoftekamp og sidder fast på en knop på låret. Du skal stå ved et spisebord. Sæt benet op på kanten af spisebordet, hænderne ind og se, at den fod, du står på, peger lige frem. Og så læner du dig ind mod bordet. Hold stillingen i 15 sekunder. Og ud og stå og ryst. Samme ben igen op på spisebordet, hænderne ind, tjek at foden peger lige frem, og så laver du en strækøvelse for mørbrædden. Hold stillingen i 15 sekunder. Og ud og stå og ryst. Sidste gang, op med benet, hænderne ind, tjek foden og læn dig ind. Og ud og stå og ryst. Og så gentager du fuldstændig det samme med modsatte ben.